Jeg må gå foran mine drenge, der har fobier, og bliver nu efter vise en fobi, som jeg ikke har. Det er at tage den største motherfucker edderkop, jeg har set til dato, med hånden. Sig hvem der fandt den. Ja, det var Rasmus, der fandt den. Sådan er det. Den skulle ikke bide, den her fucker. Prøv lige se, hvor stor den er. Jeg tager min hånd hen til jer. Nu skal I se, hvordan familien kan løbe rigtig hurtigt. Nej, du er du skal altid til den der rundt om halsen, Jeppe, så den ikke, du ikke kan tage den nu, når jeg løber sådan der. Så tag den af! Okay, kom nu. Den bider ikke. Man kan sige, det er forret. Den er kraftigt ikke bide. Den kan ikke bide. Jeg brænder. Jeg filmer. Nej, du må ikke! Ah, du er sød.